say this. Piss, man. Jeg går lige ud og pisser, mens jeg snakker. Der er altså et par stykker. Ja, det er der faktisk. Nede i gym, det fanden er meget dårlig musik. Hvad fanden skal der græske opera, de sætter på dernede? Ja, så er det bare... Hvad jeg tror, det er sådan noget Balkan noget med mega... Ja, det kommer, altså, nede i tonelaget. Ja, det er slet ikke. Altså, sådan noget musik, altså. Hvor, ja, køn musik. Ja. Hvis I ikke har hørt det, det er meget... Melodi... MGP, når det kommer fra Kyberne af. Det er stilen. Så... Som når Blackman han siger, at det er sgu for meget MGP, det der. Så finder I... Så får du også lige kørt sådan en anekdote ind der med Blackman og X-Factor. Kypriotisk musik. Du er så on fire her i dag, vil jeg sige. Hvad? Også ved at være træt. du går fra kypriotisk Melodi Grand Prix til Blackman. Ja. Jeg kan godt lide det. Så er det bare. Todo Sirtaki. No todo Sirtaki, papá. We listen sometimes when it's just a few people in the gym. We put some Greek song. Yeah. Because I think they don't like. I don't know why, but because it's really good music. Så bliver vi nødt til at komme ind på trænerne. Der bliver, når de er nede i gym, der er der ikke. Der er du gået hjem. Ja, der er du gået hjem. Ja. Der er klokken 2. Jeg skal hente unger. Halv 12. Ej, det er Steff. Dårlig. Ja, Steff er først ude. Ja, Steff er først ude. Så Bengtsson. Og så går der lidt tid, så går jeg. Så Stangeren, a.k.a. Ross Geller, får kun sol på forsiden. Og så... Og så går du. Victor har en lidt underlig musik. Victor har en speciel musik. Han vil gerne være fancy på det punkt, ikke? Han kom i klubben her den anden dag. Og sagde, at han lige havde hørt det nye fra James Blake eller et eller andet. Og en eller anden rap eller sådan noget. Og så hørte jeg den nede i hjemme, og jeg synes, der var pivring. Victor, det er sådan... Jeg tænker, det er lidt med i hans image, det der med at... Være speciel på mange punkter, ikke? Ja. Varieret, moderne... Hvorfor skal du spørge ham, mand? Contemporary. Vi ved godt, der er nogen, der har sagt ham, fordi han siger, at man spiller noget mærkelig musik, men vi gider ikke at gå i dybden med det. Vi lader den bare ligge. Ja, jeg hører nej, også. Nej, ja, ja. Mm. Næste. Jeg er heller ikke ked af at høre musik fra tidligere. Altså, vi snakker 50'erne, 60'erne, 70'erne. Det er lige meget. Smid lige et jazznummer på, som vi hører i øjeblikket. Altså, hvis det kan holde i nutiden. Smid lige det på, vi hører i øjeblikket. Så kan jeg lige prøve at... Jeg har lige fået en Lee Morgan t-shirt i øvrigt. Lige købt en på eBay. Og det er jo ikke dårligt, men man kan godt forestille sig, at Peter Ankersen, Nikolaj Bøjelsen, som ikke har den smag, synes det er meget mærkeligt. Me. You take that? Yeah. Good. If you ask me about the rappers, I just know Tupac. I know and, too. And 50 Cent. I know too. Jay-Z. Who's that? That's it. Eminem. Yes, Eminem. That's all I know. Det hører ikke så meget faktisk. Jeg har fokuseret på mit gym jo. Du er blevet Countdown, John Coltrane. Den kan man ikke sætte på i gym. Det er nemmere at høre det. Det kan man ikke sætte på nede i gym. Det er det der. Så får Peter sit følge. Det er når Falk dribler. Falk der dribler. De der moves, han laver. Andre. Så jeg kan godt forstå, hvis folk har nævnt Victor. But Victor put some strange music in. We just talked about it. but he's strange all through, you know. It's just not. But just he loved that. I don't know. It's like he's in the music. He's like this, following the music. Yeah. Nobody understand. Nobody understand. Like. Yeah. We're saying Victor change the music. And he won't. No. Ej, hvis vi lige skal, kan man rewind og gå tilbage til den dårligste DJ? Ja, det kan du. Hvad med sådan en som Victor?
Ja, det er meget specielt. I forhold til, at han er sådan der, så på beatet med mode og sådan noget der, så er hans musiksmag den helt anden vej. Det er sådan noget vintage Father John Misty. Jeg tror han er præst eller et eller andet. Det vil jeg slet ikke være med. Men jeg tror, han er præst, og så er det sådan noget salmer og... Ja, det er slet ikke også. Altså, skud til John Monsen, han er god, men altså, det er ikke noget, man gider at høre i gym, vel? Ja. Så... Ej, det... Det er rigtig godt bræk på banen, det der. Ja. Det er Victor. Ja. Det er, noget, det er jo lige før, det er John Moen. Ja, det er dansk top. Altså, det bliver Tim Christensen. Det Tom. Tim. Så der, det kan han også godt finde på. Men det er virkelig ja, det er Sebastian og... Kan du være med på den snak? Ja, det tror jeg godt. Sebastian bliver det kær. Ja, ja. Altså, det er sådan noget der. Det er virkelig 80'er musik. Altså, Tim Larsen. Ja, men han er en legende, selvfølgelig. Ja, ja. Men, det er han. Ja, men det er ikke sådan noget, man gider, ej, det gider man ikke, når man skal løfte jern, så... Ja. Altså, og igen, det er meget der bliver jeg bare demotiveret. Altså, ja. Det gør jeg.